Hallo? Jamen, goddag. Goddag. Jeg hedder Kim, jeg er fra TV-Avisen. Ja, det kan jeg se. Jeg kommer for at fortælle dig, at vi flytter TV-Avisen til klokken 21.30. Okay. Vi har valgt et hold af meget skarpe TV-journalister, og jeg håber, at du kigger med, selvom vi altså har flyttet den halv. Jamen, det vil jeg da helt sikkert. Udover at vi flytter den, så vil vi især måske gøre det endnu tydeligere, hvorfor vi har valgt de nyheder, vi nu vælger. Fedt. Vi tales ved. Ja, det gør vi sikkert. Eller ses ved. Vi ses ved. Det er godt.